Vejen ind til et forløb ved Aleris Hamlet vil meget ofte være, at man deltager i de informationsmøder, vi har, hvor der bliver givet en bred baggrundsinformation om, hvad det vil sige, når man lider af fedme, den kroniske tilstand, som en kronisk tilstand, om de forskellige former for sygdomme. Og jeg tog derud med en hel masse sommerfugle i maven og en masse forventninger til, hvad der nu skulle til at ske. Og på det tidspunkt havde jeg kun hørt om en gastric bypass, så det var egentlig det, jeg havde i tankerne. Og til det her møde, hvor at man jo både blev mødt af Peter Funk og en diætist, der fortalte om, hvordan og hvorledes det hele hang sammen, så synes jeg rimelig hurtigt, man fik et billede af, hvad det var, der skulle til at ske. Og der hørte jeg så om den her sleeve, som jeg har fået lavet. Når man så kommer her, så vil der blive optaget en journal hos en intern mediciner, som har specielt forstand på området her. Man taler med en kirurg, og man taler igen med diætist, så man får planlagt forløbet frem til operationen. Vi tilråder gerne, at man taber i vægt frem til selve operationen. Det gør vi af to grunde. Den ene grund er, at når man taber i vægt, så bliver leveren mindre, så er det lettere for mig at operere, og når det er lettere for mig, så er risikoen for komplikationer mindre. For det andet, så viser det sig, at hvis man allerede lige inden operationen indgår et forløb, hvor man taber i vægt, så bliver slutvægten bedre. Så det giver altså også et bedre slutresultat, når man går ind på den måde. Når man bliver opereret, så bliver man indlagt samme dag. Operationen foregår i fuld bedøvelse. Den varer cirka 3 kvarter. Man plejer at være oppe og gå inden for et par timer. Og over 95% af vores patienter går hjem dagen efter operationen. Hvis ikke man er klar til det, så bliver man i længere tid, men langt de fleste er klar til at kunne udskrives dagen efter operationen. Efterfølgende så følger vi vores patienter dels telefonisk og dels ved kontroller 4 og 12 måneder efter operationen og hos nogen også i længere tid. Og der sikrer vi, at der ikke opstår nogle af de her mangeltilstande, som kan ske, hvis ikke man bliver behandlet rigtigt med vitaminer og mineraler og de tilskud, der skal til.